Hej, mit navn er Charlotte, og jeg er en af medstifterne af New Moments Games og en af designerne bag Gnome Kingdom Jagten på Kronen. I den her video, der vil jeg forklare reglerne til spillet. Så ja, lad os komme i gang. Så her har jeg sat et spil klar til 2 spillere. Så det er den grønne spiller og den blå spiller, der er med. I Gnome Kingdom Jagten på Kronen dyster spillerne om at blive den nye konge eller dronning over The Gnome Kingdom, altså skovnissernes rige. Man spiller som en af de 5 skovnisse-klanledere, som altså deltager i det her kapløb igennem skoven, hvor det gælder om at finde den skjulte krone, samle flest værdifulde færdigheder og altså blive den nye leder af hele riget. Spillet er et terningespil, og man bygger brættet løbende ved at bruge de her og trække og placere skovfelter fra bunken her. Alle starter på startfeltet, og på hvert felt vil der være en opgave, man skal løse for at rykke videre i skoven. Så nu tager jeg lige denne her som et eksempel. Kan I se her. Her skal du rulle en terning, der enten er en 3'er eller en 4, og farven er ligegyldigt. Det her så det er et eksempel. Den første opgave på startfeltet er ens for alle. Der skal du rulle en 1'er, 2'er eller 3'er for at rykke videre. I spillet der ruller man terninger i terningepuljen, og når spillet starter, så vil man kigge her, så sætter man det op med en terningepulje brik her, som starter på 2 terninger. Så terningepuljen starter altså med at bestå af 2 terninger. Startspilleren får lov at vælge farve. Og så lad os sige, at den grønne spiller er startspilleren. Så placerer vi en grøn terning heroppe for at indikere, hvem der er startspilleren. Så lad os sige, at den grønne spiller vil tage sin tur. Så ruller vedkommende terningerne og ser, om de kan løse opgaven. I det her tilfælde slog spilleren både en 1'er og en 2'er. Så de har altså løst opgaven 2 gange, kan man sige. Så får den grønne spiller lov til at rykke videre i skoven. Inden de vælger, hvad for en sti de vil gå ned af, så skal de gemme en terning fra deres rul. Og det her repræsenterer ligesom en færdighed, de har lært sig. Så lad os sige, og det her, altså den terning, de må gemme, det skal være en terning, de har brugt til at løse opgaven med. Så i det her tilfælde er der frit valg på alle hylder. Så lad os sige, at spilleren tager den gule 1'er og gemmer her på deres spillerplade, og det her kaldes det eget forråd. Nu rykker spilleren videre og må altså placere et skovfelt valgfrit ved i forhold til begge stier. Så lad os sige, at spilleren placerer sit felt her, rykker op og må placere sig på en af de 3 ressourcefelter, der er på feltet. Så lad os sige, at spilleren stiller sig her og må altså tage et agern fra det generelle forråd. Og så gemmer den her på deres spillerplade. Det sidste, den her spiller gør i deres tur, er at se, om de kan købe nogle færdighedskort. Og det er de her 5 kort, der er her. Lad os kigge nærmere på et af kortene. Som du kan se her, så vil der øverst være beskrevet, vil der være billeder af, hvor mange terninger og hvilke terninger man skal betale for at købe kortet. I det her tilfælde betyder det her symbol en terning i din klanfarve. Så for den grønne spiller vil det her være en grøn terning vilkårlig værdi eller vilkårlige øjne. I midten i kronen kan du se, hvor mange kronepoint som kortet er værd i slutningen af spillet. Det her er den eneste måde at samle point på i spillet, så det er ret vigtigt, at man får købt færdighedskort. I bunden er der et ikon, og det her er fordi hvert kort også giver dig adgang til en særlig evne, som du kan bruge én gang i løbet af spillet. Når du har købt et kort og gerne vil bruge den her særlige evne, så flipper du kortet om på den anden side for at vise, at nu har du brugt den særlige evne. Du beholder selvfølgelig pointene. I det her tilfælde med den grønne spiller, så er der ikke nogen af de her færdighedskort, som spilleren kan købe. Så den grønne spiller køber altså ingen færdighedskort den her runde. Så tager man den her brik og placerer resten af terningerne fra terningepuljen og giver den altså videre til den næste spiller.
Nu er det blå spillers tur. Det første de gør, det er at kigge på referencepladen og se, hvor mange terninger skal de fylde op til. Og vi er stadig på de 2 terninger, så den blå spiller må vælge farven på den næste terning. For eksempel kunne det være, at den blå spiller vil tage en blå terning. Det er jo deres klanfarve. Så slår de terningerne og ser, om de kan løse opgaven. I det her tilfælde rullede de en 3'er og en 4, men lad os for den her videos skyld sige, at de slog en 4 og en 5'er. Så har de altså ikke løst opgaven endnu, fordi de skulle rulle en 1'er, 2'er eller 3'er. Men det er så her, hvor ressourcerne kommer i spil. Fordi der er 5 forskellige ressourcer i spillet, man kan bruge til at ændre på terningerne. Ressourcerne er ens for alle spillere, men ens egen type klanressource er ekstra stærk, kan man sige, eller ekstra god. Ja, så lad os tage et kig på, hvad de forskellige ressourcer kan. Fordi på din personlige spillerplade vil du kunne se ikonerne for, hvad de forskellige ressourcer kan. Og de er jo som sagt ens for alle spillere, men ens egen type ressource, som vil være stå øverst på din spillerplade, altså lidt bedre, lidt stærkere for dig som den her type klanleder. Så stenressourcen gør, at du må ændre øjnene på en terning. Hvis du er de andre spillere, er det 1 op eller 1 ned. Hvis du er spiller blå spiller, så kan du altså gøre det op til 2 gange. Så det vil sige, at du kan ændre en 4 til en 5'er eller en 6'er, eller ned til en 3'er eller en 2'er. Bærressourcen gør, at du må skifte farve på en terning. Hvis du er de andre spillere, så kan du ændre det til klanfarve. Men hvis du spiller den lilla spiller, så kan du ændre til hvilken som helst farve. Svamperessourcen er en bytteressource. Så der må du bytte en terning fra dit rul med en terning i en anden spillers eget forråd. Men de skal være foran dig i kapløbet. Hvis du spiller den røde spillers, hvis du er den røde spiller, hedder det, så må du bytte med alle spillere i hele, om de er foran dig eller bagved dig. Agern-ressourcen gør, at du må rerolle en terning op til 3 gange. Hvis du spiller gul spiller, så er det 2 terninger op til 3 gange hver. Og den sidste, bladressourcen her, så må du låne en terning, rulle den, og så er den del af dit rul i den her tur. Og i slutningen af turen, så skal du aflevere en terning tilbage. Og det må være en hvilken som helst terning fra rullet. Hvis du er den grønne spiller, så må du låne 2 terninger i den her tur, når du betaler en bladressource. Og så skal du altså også aflevere 2 terninger tilbage i slutningen af turen. Så i det her tilfælde, så kunne den blå spiller, altså Svend, stenklanens leder, han kunne betale en stenressource, og så kunne han ændre den blå 4 ned til en blå 3'er. Og nu har han altså løst opgaven på startfeltet, som var, at man skulle rulle en 1'er, 2 eller 3'er, og han må nu rykke videre i spillet. Så i det her tilfælde, så kan han altså ikke vælge den røde 5'er at gemme, fordi den ikke løste opgaven. Så det er den blå 3'er, han får lov at gemme her. Så trækker han et nyt felt og placerer. Og lad os lige tage et nærmere kig på det her skovfelt. Fordi, som du kan se her, så kræver den her tile den 3 terninger, som er 1'er, 3'er eller 5'er i det her skovfelt. Og det er altså fordi, det her er en level 2 skovfelt, som betyder, at opgaverne nu er blevet lidt sværere. Der er 3 levels, 3 niveauer af skovfelter. Hvad man også kan se på det her felt, er det her symbol. Og det betyder, at nu forøges terningepuljen med 1. Så når et felt bliver trukket og placeret, som har det symbol på, så går man altså hen på referencepladen og rykker terningepuljebrikken 1 op. Så næste gang der er en, der skal fylde terningpuljen op, vil man fylde op til 3 terninger. Nu rykker den blå spiller op og tager måske et agern som ressource. Og så det sidste de gør, er at se, om de kan købe nogle skill cards. Og det kan de faktisk godt, fordi det her skill card, som vi også kiggede på tidligere, det kostede jo 1 terning i din klanressource. 1 terning i din klanfarve. Og det er jo lige præcis det, den blå spiller har. Så de betaler med terningen og har nu købt kortet, og så fylder man op med det samme. Så det var en runde i spillet.
Hvis man ikke løser en opgave, og det kan være et valg, at man siger, at man ikke vil gøre det, fordi man ikke vil bruge en masse ressourcer, eller det kan bare være, fordi man simpelthen ikke har muligheden for at løse opgaven i den her tur. Så fejler man opgaven, men så må man lede efter ressourcer i skoven i stedet. Og det gør man ved at blive på det niveau, man er på, og så må man tage en af hver type ressource på det felt, man står på. Lad os nu lade som om, at det er den blå spillers tur igen, og de stod på det her skovfelt, som jo altså havde en lidt sværere opgave, og de ikke kunne løse den i den runde. Så må de altså tage både et agern, en sten og et bær fra det generelle forråd. Men hvis du står på et felt og ikke har lyst til at prøve at løse den opgave igen næste tur, må du gerne, når du fejler en opgave, rykke til en af siderne i stedet. Og så søger du efter ressourcer på det felt. Så her vil du tage et agern, et blad og en sten. Og det er altså på trods af, at der står en anden spiller der på det felt også. Når du fejler, så rykker du jo altså ikke op i spillet, eller videre i skoven, og du får heller ikke lov til at gemme en terning, fordi du har ikke løst en opgave. Men så får du altså 3 ressourcer, og så kan du komme igen i næste tur med endnu flere valgmuligheder. På et eller andet tidspunkt, så er der en, der trækker kronefeltet, som ser sådan her ud. Og som man kan se, så der er kun én spiller, der kan stå på det her felt ad gangen. Og bonusen for at finde krone er, at man må gemme en ekstra terning fra sit rul, og det må være en vilkårlig terning. Og så må man tage 2 ressourcer fra forrådet. Når den her er trukket, så starter slutningen af spillet og den sidste runde. Og det er her, hvor det er vigtigt, at man holder styr på, hvem der var startspilleren. Fordi man spiller runden færdig, så alle har taget lige mange ture. Så hvis det er den grønne spiller, der trækker kronen, så får den blå spiller en tur mere. Men omvendt, hvis det var den blå spiller, der fandt kronen, så slutter turen med det samme, efter den blå spillers tur er færdig. Og i slutningen af spillet, så tæller man, når alle har fået lige mange ture, så kigger man på de skill cards, de færdighedskort, man har købt i løbet af spillet, og altså ser, hvor mange kronepoint har jeg samlet i alt, og den, der har samlet flest, vinder. Ja, så det var reglerne til Gnome Kingdom, jagten på kronen. Hvis du vil læse mere om spillet, så gå ind på newmomentsgames.com, og hvis du har lyst til at følge med og lære mere omkring vores lille virksomhed, så kan du følge os på Facebook og Instagram. Tak fordi du så med.